många icke du är målmandstränare i Holstebro Boldklub och bland annat sige, också en av dem som bara tar seniorträningen här i klubben. Grunden till att jag hedde fat i dig nu, för att Holstebro Boldklub är i gang med att etablera ett koncept som sträcker sig helt ned från 13 och upp. Det är ju en anderledes tilgang til målmandstræningen. Hvad er tankerne og filosofien bag? Jamen altså, filosofien bag det er, at vi tager dem helt nedefra, kan man sige, og helt fra de unge af. Og, altså, jeg har dem en gang om ugen til træning, hvor vi så kører vores tekniske træning, og selve kulturen omkring det at være målmand er noget, jeg værner om. Vi har jo egentlig vores helt egen målmandsklub her ude i HBU, kan man sige, hvor jeg har ungdomsmålmændene, men altså om torsdagen har jeg først seniorkeeperne til træning, og så har jeg ungdomsmålmændene bag, som jeg træner af. Og det er jo alt med de tekniske ting, vi kører igennem, og vi nørder rigtig godt igennem. Ja. Det gør vi. Det er jo, man kan sige, noget, der virkelig er ved at blive forgrenet, det her talentarbejde. Det er noget, man fra klubbens side satte sig rigtig, rigtig stringent på. Hvorfor er det så vigtigt at have de her målmandstræningerne på plads? Jamen altså, det tænker jeg i hvert fald, fordi målmandsposten er en speciel post, kan man sige, ikke? Og den kan være pointgivende. Og det vil vi jo gerne have, at vores målmand laver point til klubben, ikke? Og det er jo også mit mål, kan man sige, på sent. Og jeg vil også gerne rigtig gerne uddanne de unge målmænd, således at vi engang kan komme til at stå på seniorholdet, og vi forhåbentlig kan komme tilbage til divisionsrækkerne, ikke? Som vi var engang. Og det er blandt andet tanke også med nogle af de unge målmænd, at de skal skoles. Der har vi nogle gode eksempler, Emil Kopperup og Magnus Refsgaard, ikke? Der er godt på vej i ungdommen, ikke? Som forhåbentlig. Altså Emil har jo allerede op at stå for vores juniorer sidste efterår, ikke? Og det er den vej, vi skal. Altså vi skal uddanne vores egne spillere og også vores egne målmænd. Ja. Jeg ved, og vi har også snakket om det lidt inden her, at det er en mangelvare, det her med målmandstræning i området generelt. Og der kan man jo så sige, at det er en kæmpe styrke for Holstebro Boldklub, at han er som dig inde i billedet. Men sådan noget som samarbejde er jo også noget, man vægter utrolig højt i Holstebro Boldklub. Er der mulighed for at kunne som samarbejdsklub og fordele i det, du kan tilbyde som træner? Ja, altså lige for tiden går jeg i hvert fald, og har også gjort det her i foråret, går bare så lidt med en tanke om at lave en målmandskamp her til efteråret en gang, måske i uge 42, hvor vi tænker på at invitere områdets unge målmand ind og få noget træning herinde i HB, ligesom for at fordele den filosofi, der vi kører herinde i HB omkring målmandskampen. Så det er i hvert fald absolut i tankerne, og altså, jeg kender også rigtig mange i området, klubberne, og kender også mange målmænd rundt omkring, ikke? Og også har meget kontakt med dem. Jeg kan mærke på dem, at det betyder meget, at der er en målmandstræner, en der kender game, og en der ved, hvordan det er at stå derinde, ikke? Og det kan de jo godt lide, at have den kontakt, og det vil jeg da helt klart arbejde i, at jeg prøver at udforme en eller anden målmandskamp, som så formentlig kommer til at udspille sig her i efteråret. Ja. Ja. Talentarbejdet er under opsejling, og jeg ved, at der er ved at blive udarbejdet en femårsplan. Hvad kunne være drømmescenariet for dig at få ud af, vil sige, din træning med ungdomsspillerne fra Holstebro Boldklub? Jamen altså, drømmescenariet er jo, at mine ungdomsmålmænd de kommer op og på sigt, kan man sige, etablerer sig. Meget gerne i anden division, kan man sige. Det er jo der, man håber at komme lidt tilbage en gang på sigt, ikke? Men i hvert fald, at vi ser klubbens egne målmænd, således at vi ikke er nødt til at hente udefra, ikke? Og vi har også rigtig mange glimrende seniormålmænd i øjeblikket, ikke? Og Lasse gør det rigtig godt på tiden. Så der er mange målmænd, og det er positivt, synes jeg. Jo, altså min drøm er da helt klart, at vi kan lave vores egne målmænd. At vi ikke er nødt til at hente udefra. Det er det, vi arbejder for. Og indtil videre ser det ud til, at det går i den rigtige retning i hvert fald. Tusind tak, fordi du lige gav tid her i hvert fald.